ser godt ud. Så send det lige til mig. Ikke billeder eller video. Hvad? Ja. Så kan du vel også sådan. Så kan du se på Facebook. Ja. Det er hurtigt, men det er hurtigt fotograferet over. Ja. Hvor kommer de? De kommer nu. Jeg kan høre nogle sirener nu. Jeg synes, det går helt amok nu. Går det ikke helt amok nu, eller? Det er rigtig værd. Jeg synes, det var værd for, at I stod derovre, hvor det bragede. I blev bare stående. Kommer en gasflaske flyvende ned, men jeg synes, det er værd nu. Giftig. Det er stof, de er trykket. Ja? Kommer det ud, eller hvad? De var